Velkommen til en fucking ny video, du sindssyg mand. Vi har fået den her sponsor her. Jeg kommer også til at lægge en link nede i beskrivelsen, plus en rabatkode. Så kan I se alle specifikationer. Den kommer med en 1000 watts motor, hvis jeg husker ret. 15,6 ampere batteri, som tager dig på en god rækkevidde på de der 60 km. Som I kan se, ser rigtig godt ud. Den er ultra let, den her. Top hastighed 45 km/t. Den er begrænset til 25 km/t. Men når du trykker ind bremsen og trykker 3 gange på powerbutton, så bliver den unlocket til 45. I kan se her. God siddeplads. En flot display. En god lampe. Ser rigtig, rigtig godt ud. Den har fjeder, bremser der, bremser der. En stærk motor. Bygget rigtig, rigtig godt. Og som jeg sagde, den vejer ikke en ski. Ser rigtig, rigtig godt ud. Jeg tror ikke køreturen bliver i dag, det bliver måske i morgen, for det er ved at blive mørkt. Men det her, det var perfekt for at filme lidt close-ups med den. Vi ses. Det her dag nummer 2, 3 eller et eller andet sådan. Ja, i stedet for at snakke så meget, så synes jeg bare, vi tager afsted. Jeg håber, man kan se de der blå LED-lys, som er der. Kan man sikkert godt, jeg ved det ikke. Okay, lad os køre. Vi prøver først at tage den i walk. Skal vi se. Ja, 5 km/t. Eco. – 8 km/t. Skal vi se her. I D, så begynder den at køre derudad i 20 km/t. Okay. Vi kører mod modvind. Lad os dobbelttrykke på den her øverste knappe. Ja. Begynder at gå meget, meget hurtigere. Vi er allerede oppe på 30. Okay, jeg vejer de der 91 kilo. Vi kører mod modvind. Så det bliver lidt sværere, men vi er på 40 km/t. Jeg ved ikke, hvor godt I kan se det. Jeg ved ikke, hvor godt jeg har indstillet GoPro'en. Men ja, vi skal prøve at tage en vej, hvor der ikke er så meget modvind. Vi skal også se, hvor god den er til at klare bakker og sådan noget der. Plus, jeg skal også vise jer appen. Den har fartpilot og sådan noget der. Jeg håber ikke, at vinden den ødelægger hele videoen, når jeg snakker. Men er du sindssygt, der er meget modvind. Men den klarer sig. Det er en virkelig stærk motor, det her. Den klarer det uden problem. Okay. Lad os se. Lad os se, hvad den kan. Okay. Vi prøver. Der er ikke så meget modvind lige nu. Ja, den kommer op på, hvad de lover. 45 i en drejning her. Ja, den kører derudad. 100%. Kører rigtig, rigtig godt. Ved I, hvad det syge med den her er? Den er lavet ud af noget helt andet end andre elløbehjuler. Så den her, den vejer kun 22 kilo. Så tænk jer, den vejer ligesom en Xiaomi med 1100 watt. Så kan I godt forestille jer, hvor kraftfuld den er. Ligesom en Jomfru. 110%. Den begrænser sig selv ved 45. Og I skal se her nu. Hvis politiet kommer, I holder bremsen inde, trykker på powerbutton 3 gange. 1, 2, 3. Og så skal I se nu. Den er stadigvæk i S, hvis I kan se det. Og jeg giver fuld gas.
Men den kører kun 25. Så det er meget sygt. Så hvis du vil unlock den igen, hold bremsen inde 3 gange på power. 1, 2, 3. Og så kører den de der 45 km/t igen. Det er en god future, mand. Ikke ham der som rapper, men I ved, hvad jeg mener. En rigtig god future, det her. Regningerne på den. Ret illegal. Den kan jeg godt. Ja. Skivebremsen, den lyder lidt på grund af, at jeg har kørt på grus og sådan noget der. Men det er ikke noget problem. De skal bare tørres af og færdige. Bremserne. Rigtig gode bremser. Jeg ved ikke, hvor godt I kan se det. Men I kan se, hvor meget batteriprocent der er. Lige nu er der 97. Og så har du her forskellige modes, som du kan se. Jeg ved ikke, hvor godt I ser det. Måske skal vi gå ind i skyggen. Og så her kan du låse den. Så hvis der er en tyv, som kommer og prøver at tage den, så kører den ikke nogen steder, og den biber. Unlock, og så har vi lamperne. Jeg ved ikke, hvor godt man kan se det. Åben tænd. Man har cruise control her. Forskellige modes. Sport mode. I indstillinger, det har jeg ikke rørt noget ved. Det burde du heller ikke, men du har det her zero start. Det betyder, at du ikke behøves du behøver ikke at tage benet ud og få den i gang. Men det betyder så bare, at du kan bare trykke på knappen, og så flyver den derudad. Jeg synes, det er bedst. Jeg gider fandme ikke at sidde og trække den, og så køre. Virkelig ikke. Så det her, det var så appen. Vi kører derudad igen. Jeg håber, I så det der, mand. Altså, der er meget power. Den vil bare på baghjul, den her. Skal vi se. Jeg er ikke så god til det her, mand. Fuck det der, mand. I det mindste kan jeg godt køre på baghjul på motorcykel. Men I kan se, hvor hurtigt den tager speeden op. I danske, så tror jeg, den koster 4.000 kroner. Det er ikke en ski. Regningerne. Ret vilde. Snart kommer der en bark. Måske kan man se lidt mere her. Lysene. Jeg ved ikke, hvor godt I kan se det. Men den ser godt ud. Jeg ved ikke, hvor god den her GoPro er. Jeg har lige købt den. Jeg købte ikke de der Blacks Series. Jeg købte bare den, som hedder Hero. Fik den til en ret god pris, faktisk. Så jeg ved ikke, hvor god kvaliteten er på den, men vi må håbe på, at den er god, når jeg kommer hjem, og når jeg redigerer. Ellers, så kører vi bare en Black. Sorte, det fungerer altid, lige meget hvad det er. Hvis I forstår, hvad jeg mener. Men ja, den kommer op i speed ret hurtigt. God offroad dæk og sådan noget der. Helt stille og roligt. Og den flyver. Okay, den flyver ikke, men du kommer frem. Jeg som ved det, på en elløbehjul og kører over de der 35, så begynder det at gå hurtigt. Okay, vi er på en rigtig stejl bakke. Rigtig stejl. Så I kan se. Vi giver ikke gas. Vi prøver at stoppe lidt op. Og så nu giver vi gas. Skal vi se. I ser, hvor stejl den er. Vi har kørt 2 stykker på den her i 15 km/t. Og den klarer det som ingenting. Vi kører i 27 km/t. Vejer du mindre end mig, 28 km/t, så kan du sagtens komme på en rigtig god topfart. Ja. Vi laver lige en lille drift her. Er du sindssyg, mand? Skal vi også lige lave en lige her? Er du sindssyg, mand? Skal vi måske også lave en her? Bitter, mand. Du skal ikke få en ski, mand. Vi går lige ind i Coop. Køber en iskold red. Okay, vi går lige ind. Og så er vi tilbage lige om lidt. Er du ved mig? Hvor fanden skal jeg parkere, mand?
Okay, så det vi gør nu, det er, vi tager mobilen, og så går vi på den her, og så lock. Ja, den er låst. Sådan. Selvfølgelig er den stadigvæk der. Hvem fanden tør tage den fra mig, mand? Det er også sjov med dig. Sådan der. Og den var allerede connected lige så snart det kom ud. Sådan der. Så. Jeg ved ikke, hvor fanden jeg skal lægge posen, men det er også lige meget. Jeg tænkte, hvis jeg alligevel bare skal gå og handle nogle ting, så kan jeg lige så godt tage elløbehjulen og lave en video. Man kan også se, hvor god den er, og smidig den er, hvis man skal handle og sådan noget der. Der er nok plads til en jomfru dernede. Så hvis man giver fuld gas, kører 200 km i timen, posen den holder sig stadigvæk stabil. Hvad er det, du vil med, mand? Okay, vi tager snart afsted. Hvad er sket der fra min stemme, mand? Er du sindssyg? I skal ikke se, hvad jeg har købt. Sådan, så er vi godt kørende igen. Altså, ved hvad det vilde er? Jeg har prøvet forskellige scooter. For eksempel sådan nogle der Angwatts og sådan noget der, som var 1500 watt. Og så var den på 52 volt batteri. Den her, den er på 1100 peak effekt watt. 48 volt batteri. Og jeg kan sige til jer med stolthed, den her, den trækker meget bedre. Altså optrækmæssigt og power 110%. Men jeg tror også, det er noget med at gøre, at den er så let. Men stadig. Altså, den kører altså utrolig godt. Utrolig godt. Og I så selv, hvor let det var at speed unlock den. Jeg kommer også til at lægge masser af shorts ud med speed unlocks og sådan noget der. Men det her, er du ved mig, den kører utrolig godt. Rækkevidden er på 60 km. 60 km. Og det er ikke noget, de lyver, for jeg har selv prøvet det. Jeg har kørt herfra og til byen, og der er en ordentlig lang vej. Den klarer det som ingenting. Jeg sværger, når jeg allerede kom halvvejs, så står der 87%. Jeg tænkte, er du sindssyg? Jeg troede, det skulle være på 43 eller et eller andet, mand. Men nej. Batteriet, det holder, og det er god kvalitet, det her. Jeg kommer også til at lægge en link nede i beskrivelsen, så I kan tjekke deres hjemmeside. Det er en virkelig god scooter, det her. Offroad dæk og sådan noget der. Altså, den klarer det utrolig godt. Stabil. Du sidder højt op. God komfort. Hvad mere vil du have? En jomfru? Det får du ikke, mand. Så mange findes der heller ikke i dag. Jeg skal lige se, hvordan den filmer. Jo, den filmer godt nok. Den sidder i en god vinkel. En god boldvinkel. Men det er også lige meget. Vi kører derudad. Jeg hader, når der kommer bomben, mand. Men det er lige meget. Vi kører stadigvæk derudad. Okay, modvind. 40 km i timen. I ved, mange gange, når man har en pose i hånden, som er alligevel ret tung, så bliver det... Det kan godt blive ustabilt, for der er mere vægt på den ene hånd, end hvad der er på den anden. Det er noget andet, hvis jeg havde taget min diller i den anden hånd, så ville det have været lige vægt. Men det har jeg ikke. Men ja, den kører. Den kører godt. Og der er god speed. Og for at være ærlig, når man kører de der 45 km i timen, du har ikke brug for hurtigere. Men en som mig har brug for hurtigere. Men jeg klarer mig med de her 45 km i timen. Jeg kommer frem. Jeg kommer derudad. Men stadigvæk. Jeg har brug for en raket. Men I ved, hvad jeg mener. Det er ikke sådan. Det er ikke på den måde. Den her, den er helt perfekt.
Det er den virkelig, mand. Jeg har prøvet mange Kukuri-modeller, hvor de har været større watt og sådan noget der, men ikke føles lige så powerful som den her. Men det er på grund af, at den her, den er så let. 22 fucking kilo, mand. Er du ved mig, mand?